Hej, hej Lene. Hej. Og tak for sidst. Tak. Og hvordan går det med dig i en ny corona-uge? En ny corona-uge, ja. Det går simpelthen fint. Jeg synes faktisk, jeg har fået lidt mere travlt. Der er nogle ting, der sådan åbner en lille smule op igen for mit vedkommende. I går var jeg helt i København til et rigtigt møde, hvor vi sad med 2 meters afstand. Og det var dejligt. Ja. Altså. Ja, at se folk igen. Det kan jeg godt forestille mig. Ja, så arbejder vi jo stadigvæk på de indre linjer for at få åbnet de her værksteder op. Jeg håber, der sker noget i aften, eller hvornår statsministeren nu går på. Ja, spændende. Og så tror jeg vil tage op, altså fra sidste gang, så snakkede vi kom lidt ind på det, men i forhold til det her med, at vi sidder stadigvæk fast i den her situation, og vi skal klare os med færre midler, end vi plejer at have, eller uden værkstederne, eller uden, hvad ved jeg. Og hvordan gør man det? Og jeg tror, som vi talte om sidste uge også, at så handler det lige nu virkelig om at finde løsninger og alternative metoder at gøre ting på. Og det jeg har gjort, det er, at jeg er gået hjem i gemmerne og let efter, hvad jeg havde herhjemme, jeg kunne bruge, eller så tror jeg, at man skal ud og kontakte folk i ens netværk, eller man bliver nødt til at måske investere i de allermest nødvendige redskaber. Eller så skal man bare gå på opdagelse i naturen, tror jeg. Vi startede et eksamensprojekt op, som netop handler om det her med at gå ud og så tage det, der er i ens næromgivelser. Og så i går var jeg forbi min ven Lasse, som går på tekstil på skolen. Og det er faktisk et ret godt eksempel, fordi han i mangel på en væv, så havde han bundet, altså ved at binde snore op mellem en sådan stolpe i hans entré, og så en høj figur eller et eller andet, han havde lavet, så havde han simpelthen lavet sin egen væv. Og jeg vil lige vise det her, hvis jeg laver sådan en skærmdeling, så kan I se det. Ja. Så havde han bygget sådan en her, og så var han så begyndt at væve med mos. Så jeg tror, det er et meget godt billede på, hvilke nye løsninger, der lige pludselig kan opstå i den her tid, hvor man ikke har alle materialer til rådighed. Ja, ret. Jeg ved ikke, hvad der skal komme ud af det. Nu skal jeg se, om jeg kan gå væk fra skærmdelen igen. Sådan der. Og jeg tror, for mit eget vedkommende, så tror jeg, hvis jeg løber ind i en mur, hvor jeg ikke lige føler, at jeg kan komme andre steder hen, eller at mine muligheder er små, så tror jeg også, at det hjælper faktisk, eller det har det virkelig gjort, at gå en tur og lige tage et skridt tilbage, og se det hele på afstand, eller tage en hel pause fra det. Eller noget jeg også gør, det er, at jeg rydder op, eller systematiserer et eller andet derhjemme, altså tager og farvesorterer mine strømper i mit klædeskab, eller gør rent i køkkenet, fordi så er det som om i den der proces, hvor jeg rydder op, så kan der opstå nye idéer. Det er mit råd i hvert fald. Men hvad med dig, Lene? Hvad gør du, når du går ind i en mur? Eller... Ja, men jeg kan genkende det der med at rydde op. Altså man kan sige, det kan jo godt være en overspringshandling, men man holder sig beskæftiget med noget, som så gør, at så kan tankerne ligesom løbe sin egen tur, hvis man kan sige det på den måde. Jeg kom til at tænke på, da du lige viste det her med mos og natur og den væv der. Jeg har selv været meget inspireret af en englænder, der hedder Tim Ingold, som har skrevet en bog, der hedder Making. Han er egentlig antropolog, men i den bog, der beskriver han nogle sådan undervisningseksperimenter, han laver med sine studerende, som så er antropologistuderende, men hvor de laver pileflet på stranden og går ud i naturen for at lære om antropologi. Så der er noget med naturen og naturens materialer, som man kan bruge til at tænke med. Altså det jeg jo meget gør, jeg går også meget, og så er det jo sådan, jeg har sådan en stak bøger her, ikke? Ja. Fordi det er sådan, hvis jeg går lidt i stå, så læser jeg. Og nogle gange læser jeg sådan meget, og så siger jeg, okay, ham her Risnik, som har skrevet om kreativ tænkning. Jeg skal lige, der var noget, han skrev, det skal lige have fat i, kan jeg mærke.
Og andre gange så er det mere sådan, at jeg bare vandrer lidt rundt i teksterne. Og så nogle gange så sker der noget, og nogle gange så sker der ikke ret meget. Men jeg har brugt lidt ekstra tid i den her periode på at læse og skrive. Så det er jo sådan meget det jeg gør. Og så ellers, rydde op og gå ture. Ja. Men altså rigtig gode forslag, tror jeg. Og jeg tror, hvis vi skal snakke om de muligheder og begrænsninger, som det her det giver, så er det jo nok netop det, at man lige pludselig får en anden slags tid, eller at man selv kan få lov til at sætte sit system op. Det er helt sikkert en begrænsning, at man ikke har adgang til visse redskaber eller materialer. Men det at så tænke ud over den situation og finde nogle nye materialer at bruge, det tror jeg virkelig, at den er god at tage med sig. Ja, fordi man kan godt komme i en anden situation på et tidspunkt, hvor man på samme vis bliver begrænset i sit professionelle liv, og så må man finde nogle andre veje. Så der kan man sige, der har I måske fået noget mere, hvis vi skal vende det positivt, det vi er i. Men det er jo også spændende, kan vide, altså det har jeg tænkt på, når vi nu kommer tilbage på skolen igen, vil det så have forandret jeres arbejdsprocesser, det her? Vil nogen af jer have tillært jer nogle måder at arbejde på, som I vil tage med ind i vores eksisterende gamle værksteder? Men det ved vi jo ikke. Det ved vi ikke. Det må vi se, tænker jeg. Ja. Altså jeg tror, jeg har en fornemmelse for, at jeg også, ligesom du siger, er blevet mere... altså også analog, altså jeg var analog før, men nu er det endnu mere, skriver alt ned, der kan skrives ned i hånden, begyndt at tegne endnu mere. Men det må vi se, tænker jeg. Ja. På den anden side. Ja. Vi gør os erfaringer med, hvad der kan lade sig gøre her, og hvad der absolut ikke kan lade sig gøre. Så ja. Men lad os bare snakkes ved og se, om der er opstået noget nyt, om vi har fået nye gode idéer. Ja. Det er vældig hyggeligt. Helt sikkert. Vi ses, Lene. Ja, vi gør. Hej. Tak for nu.